lige at holde den der. Vent. Jeg skal lige... Der, vi tager den her, Sigge. Jeg tror, vi tager den her. Det er fordi, man kan ikke slutte sådan en rock solo, sådan der helt fesen. Bare på en scene. Kom, Sigge. Kom, min skat. Det bliver skide hyggeligt, det her. Ja. Så, ikke også? Jeg holder den. Du kan ikke bare stå der på gulvet. Okay, vent.